I den første opgave har jeg fået oplyst, at integralet i hvert fald har to skæringer med x-aksen. Det kan jeg se på den nedre og den øvre værdi, som er givet her. Dette betyder, at jeg skal finde arealet mellem x-aksen og grafen fra den ene givne x-værdi til den anden givne x-værdi. Når man integrerer ligningen, så får man 1, hvilket også er arealet under grafen her. Så når man integrerer her, så får man simpelthen arealet under grafen, mellem grafen og x-aksen og mellem de to værdier her. Her har vi fået givet en eksponentiel funktion, som alle eksponentielle funktioner har jo forskriften f af x er lige med b gange a opdelt i x. Så tallet 14 her må være b, som altså er skæringen med y-aksen, som fortæller os, at i år 2000 var befolkningsantallet i Angola 14 millioner. Tallet her 1,023 må være a, altså fremskrivningsfaktoren, og da tallet, altså fremskrivningsfaktoren, er større end 1, så er funktionen stigende. Og fremskrivningsfaktoren den fortæller noget om, hvor mange procent y vokser eller aftager med, for hver gang x-værdien stiger med 1. I dette tilfælde vokser befolkningsantallet med 2,3% hver år i Angola. Det kan ses, når man finder fremskrivningsfaktoren ved at lægge 1 til den procentvise stigning. Den procentvise stigning skal dog lige være i decimaltal. Her har vi så fået givet en lineær model, og lineære funktioner har jo forskriften f af x er lige med ax plus b, som ses her. Derfor må b, som er skæring med y-aksen, altså startværdien, det må være 1,5 liter. A er hældningen, som selvfølgelig er negativ, da vandet forsvinder ved fordampning, så A er lige med minus 0,2. Der skal lige stå minus her. Derfor kommer ligningen til at hedde f af x er lige med minus 0,2 x plus 1,5. Og x er antallet af uger. Her skal vi bestemme f mærke af minus 2. F mærke er jo tangenthældningen, så vi skal finde tangenthældningen i punktet minus 2, som er her. Og tangenthældningen den kan så aflæses på grafen ved at gå 1 hen ad x-aksen, og så se hvor langt man skal gå op. I det her tilfælde skal man så gå 2,5 op. Så f mærke af minus 2 er lige med 2,5. F mærke er 0. Det betyder, at tangenthældningen er 0 i dette punkt, hvilket er det vi kalder et ekstremer, nemlig et lokalt minimum eller maksimum. Ud fra grafen kan jeg aflæse, at der er et minimum i punktet minus 1 og et ekstremer i punktet 3. Så i 3 og minus 1 finder vi et ekstremer. Derfor er f mærke af x er lige med 0, altså der hvor tangenthældningen er 0, der er den så i punktet 3 og minus 1. Og løsningen til ligningen f mærke af x er lige med 0 er selvfølgelig 3 eller minus 1. I den her opgave skal vi angive monotoniforholdene og de lokale ekstremaer for f. I tabellen her har vi angivet monotoniforholdene. Her har vi så en smuk tegning af grafen, som kan vise monotoniforholdene. Når x er mindre end minus 2, altså det her stykke, så er f aftagende. Så funktionen er aftagende indtil minus 2, hvor vi så har et minimum. Herefter vokser funktionen indtil x er lige med 3, som er her, hvor vi har et maksimum. Derefter aftager funktionen, så aftager funktionen igen.
Desuden får vi at vide, at f af minus 2 er lige med minus 3. Det betyder altså, at vores minimumspunkter ligger i minus 2, minus 3, som er her. Vi får også at vide, at f af 3 er lige med 5. Det betyder, at vores maksimumspunkt ligger i 3,5, som ses her. Så er der skitseret grafen, så vi kan se, at den er aftagende for x-værdierne lavere end minus 2, indtil den når en minimumsværdi på x er lige med minus 2. Herefter vokser grafen indtil x er lige med 3, hvor vi har en maksimumsværdi. Efterfølgende er grafen så aftagende. Det er så monotoniforholdene. Det første udsagn i den her opgave lyder, f af 0 er lige med 3, hvilket siger, at når x-værdien er 0, skal y være 3. Da grafen skærer y-aksen i punktet 0,3, er dette udsagn korrekt. Det andet udsagn siger, at ligningen f mærke af x er lige med 0 har løsningen 2, hvilket betyder, at der er et ekstrema i punktet 2, fordi når tangenthældningen er 0, ja, så må der være et lokalt minimum eller maksimum. Og vi kan se her, at den har en x-værdi på 2. Her. Diskriminanten er større end 0, hvilket jeg kan se, da funktionen har to nulpunkter, da den skærer x-aksen 2 gange. Så diskriminanten er ikke negativ, fordi så vil den have 0 nulpunkter, og den har 2.